Hej, jeg hedder Sten Eriksen, og jeg er med i en gruppe, der vil lave KFM-spejdernes første helt reelle event med kursus. Vi starter med en kick-off weekend den 28. og 29. september, og så holder vi en del netværksmøder bagefter, og det kommer alt sammen til at foregå i Aarhus. Det er jo første gang, vi laver event med uddannelsen, men jeg ved, der er masser af erfaringer ude i grupperne, ude i distrikterne, med at lave events, alle mulige forskellige lejre, ture, arrangementer, lignende. Og fordi det er første gang, så ved vi faktisk ikke rigtigt, hvilket behov der er. Vi vil rigtig gerne starte en dialog med jer, og vi har åbnet en lille Facebook-side, så jeg håber, at I vil komme og skrive til os. Hvad kunne I godt tænke jer at lære? Hvad skal der til, før I vil tage på sådan en kursus? Hvad er vigtigt, når man skal lave et event? Er det økonomi? Er det svært at få deltagere? Er det svært at lave nogle aftaler? Er det svært at kommunikere sit indhold ud? Eller noget helt andet? Så kom og hjælp os med at skrive det, og lad os få en dialog op, så vi kan lave et rigtig godt kursus.